Jeg hedder Ebbe, og jeg skal fortælle jer lidt om positiv psykologi brugt i forbindelse med coaching. Og de her slides, som klikker på nettet lige om lidt, så står der den adresse, I kan finde på. Det, I gerne skulle have ud af, at være til stede i aften, det er, at I skulle have noget viden om det her positiv psykologi anvendt i forbindelse med coaching. Så skulle jeg også gerne have noget kendskab til nogle praktiske måder, man kan gøre det på. Så I får både forskning og nogle teori, og så får I også nogle til praktiske anvisninger. Og så er der selvfølgelig mulighed for at stille spørgsmål, og så også lidt idéer til, hvor kan man finde mere information, hvis man gerne vil vide mere om lige det her emne. Så når vi går fra om en time og tre kvarter, tror jeg det er, så skulle I gerne føle, at vi har nået det her. Så sådan i grove træk, så ser det sådan her ud. Jeg fortæller lige kort sådan lidt indledende bevægelser, og så begynder jeg at fortælle om positiv psykologi. Sådan lidt generelt, fordi jeg er faktisk ikke helt enig i den måde, som foredragsrækken er blevet beskrevet på. Og så tænker jeg, hvis jeg kommenterer på beskrivelsen af foredragsrækken, så vil det ligesom, måske sætte tingene i lidt perspektiv. Og så fortæller jeg om positiv psykologisk coaching, så holder vi en pause, cirka halvvejs, sådan en 10 minutters pause. Og så fortæller jeg videre om positiv psykologi i forbindelse med coaching. Har en lille øvelse, hvis vi har tid til den, så får I lov til at lave den. Ellers fortæller jeg bare om den. Det er ikke nødvendigvis vigtigt, at I prøver den. I er også velkommen til at bare stille spørgsmål i stedet for, hvis I hellere vil have information. Så vi ser, hvordan det tingene går, og så runder vi af der 20:45. Og det er sådan cirka tider, så du behøver ikke at holde det helt præcist. Vi kan godt lægge mere vægt på noget og mindre vægt på noget andet, hvis der er noget, I synes, der er mere interessant. Så lidt om min baggrund. Jeg er uddannet psykolog fra Københavns Universitet oprindeligt. Og da jeg i sin tid startede, så var jeg meget, meget interesseret i personlig udvikling. Og det var stort set det eneste, vi ikke lærte på studiet. Det handlede rigtig meget om syge mennesker og behandling syge mennesker. Og det eneste fag, jeg sådan rigtig følte mig hjemme i, det var organisationspsykologi, fordi det handlede om raske mennesker og udvikling osv. Så det var først, da jeg blev færdig på universitetet, at jeg fandt ud af, at der var noget, der hedder positiv psykologi, og fandt ud af, at man kunne tage en masteruddannelse i USA i positiv psykologi. Så det tog jeg tilbage i 2008-9 stykker. Og så var der et helt år, hvor jeg var den eneste i Danmark, der havde en masteruddannelse i positiv psykologi, så jeg kunne kalde mig Danmarksmester i positiv psykologi. Men det var altså kun et år, så var der også andre, der havde taget en. Og nu er der faktisk en masteruddannelse i Danmark, man kan komme på, både i København og i Aarhus. Så har jeg været i gang med et forskningsprojekt på Københavns Universitet, på Institut for Idræt og Human Ernæring, Idræt og Ernæring, som det hedder. Og det handler netop om, hvordan man kan bruge positiv psykologi i forbindelse med coaching. Og så ved siden af, så har jeg levet som selvstændig i mange år, så jeg har arbejdet meget med coaching, med sparring, med rådgivning, med konsulentarbejde, rekruttering osv. Så jeg har sådan en rimelig bred baggrund inden for almindelig erhvervspsykologi. Så I er velkommen til at stille spørgsmål undervejs. I kan stille spørgsmål hvad som helst, og måske kan jeg svare på det, og så kan jeg nok pege på andre, der har svar. Så jeg forventer ikke, at vi nødvendigvis slavisk skal følge det her materiale, jeg har med. I kan finde det her. Så det er bare positivt.dk/undervisningsmaterialer, ASPX, og så er spørgsmålstegn. Og så en parent page, lær mere. Det er princippet, kan I bare gå ind på hjemmesiden positivpsykologi.dk, og så er der et sted, man kan klikke på, hvor der står lær mere. Og så under det, så er der et sted, der hedder undervisningsmateriale, så kan man klikke på det, og så står den faktisk øverst, den her. Ja, det kræver ikke særlig forudsætning i forhold til coaching at deltage. Bare lige høre, er der nogen, der har sådan prøvet at blive coachet eller arbejdet med coaching? Der er nogen. Okay. Og I som sagt velkommen til at stille spørgsmål undervejs. Jeg vil gerne afbryde mig, så selvfølgelig hvis der kommer for mange spørgsmål, så vil det godt være, at jeg skubber nogen til sidst. Men I fyrer bare løs. Det er i hvert fald ikke meningen, at jeg har tænkt mig at sige noget, som ikke kan forstås. Altså jeg har ikke tænkt mig at sige noget, der skal være indforstået, eller bruge nogle begreber, jeg ikke forklarer, eller et eller andet. Så I rækker bare hånden op, hvis der er et eller andet, I gerne vil komme i dybden. I skal ikke holde jer tilbage. Eller også, om I kommer op i pausen, eller sende en e-mail til mig. Lidt om positiv psykologi som kommentar til foredragsrækken her. Det er ikke mig, der har skrevet den her beskrivelse. Jeg er faktisk dengang, at jeg meldte mig som oplægsholder, så kom jeg med nogle sådan ændringsforslag til den. De så åbenbart ikke kommet med, i hvert fald ikke på hjemmesiden. Så her der står der, at positiv psykologi sætter fokus på at fremme glæde, trivsel, lykke og det gode liv. Så det kommer tilbage til det, jeg har highlightet
Med andre ord fokuserer positiv psykologi på de situationer, hvor mennesket har det bedst og anvender dets ressourcer mest konstruktivt optimalt. Så det her med, at man har det godt, og så at man kan noget her, det kommer jeg tilbage til os. Så retningen har sit udspring i en erkendelse af, at psykologien i mange år har fokuseret på de tilfælde, hvor ting er galt, blandt andet udviklingsforstyrrelser, personlige problemer, psykisk sygdom osv. Det var det, jeg skulle læse på universitetet i sin tid. Og at psykologien har underprioriteret positive fænomener. Og så kan man så få indblik i det. Den positive psykologiens grundlæggende teori og resultater af forelæsere, der har bidraget til bogen, det her så ikke, fra 2008 og hernede 2008. Det her, noget af det, som forelæs, eller foredragsrækken er baseret på, er en lille smule, det er ikke forkert, men der er noget, der godt kunne trænge sig lidt opdatering. Så nogle af de her ting for eksempel, så nu tager jeg den. Så positiv psykologi kan man kort fortalt sige, det handler om det at have det godt, og det at klare sig godt. Altså trivsel og optimal funktion. Så hvis man lige spoler tilbage her, så siger man fokus på at fremme glæde, trivsel, lykke og det gode liv. Det vil sige, at det er kun den ene halvdel, man egentlig har fremhævet den her foredragsbeskrivelse. Der er jo altså også den her med, at optimal menneskelig funktion. Så står den godt nok lidt nede i næste sætning, der kommer man lidt ind på det. Men der er altså to områder, man forsker i, at have det godt og klare sig. Når man kombinerer det med, at folk har det godt, som på engelsk kalder well-being, og det at klare sig godt, så kalder man folk for flourishing, altså at de blomstrer. Så det er ligesom efterhånden overbegrebet inden for positiv psykologi, så lykkebegrebet, som tidligere var overbegrebet inden for positiv psykologi, er blevet faktisk lidt i baggrunden, og nu taler man faktisk mere om flourishing og well-being i stedet for lykke. Og det her flourishing-begreb, det indgik som sagt, eller hvad kan man sige, det er mærke til, det indgik ikke i foredragsbeskrivelsen. Og det er fordi, at flourishing, det fandtes godt nok som begreb for nogle år tilbage, men det er først de senere år, at det ligesom har fået en mere fremtrædende rolle i positiv psykologi. Så det var faktisk efter den her bog blev skrevet, og efter foredragsrækken blev oprettet på akkurat den bog. Hvis man nu præsterer godt, men ikke har det godt, så kan man kalde man en for nødlidende eller distressed. Hvis man har det godt, men ikke klarer sig særlig godt, så kan man sige, at man måske hviler på laurbærrene. Og så den sidste her, folk der har det skidt og klarer sig dårligt, der på engelsk kalder man det languishing, det er ligesom en plante, der syner hen. Altså en plante, der står hen i vindueskarmen, eller står i skyggen måske, og ikke får vand osv., så syner den hen, det kalder man languishing. Så det man prøver, det er altså få folk herop til at blomstre, at folde sig ud. Så hvis man nu skulle oversætte det her, hvis man bare siger til folk, står bare der og blomster, altså, så er det jo ikke positivt. Og det er egentlig positivt ment, det her med blomster. Så jeg har prøvet at oversætte det med at blomstre op, eller folde sig ud, eller være flor, eller være overskudsagtig, eller at lykkes. Selvrealisering, det er ikke helt det samme som selvrealisering, men det minder meget om, altså at man folder sig ud. Så, jeg har en lille refleksionsspørgsmål til jer. Hvad vil du sige med dig selv? Vil du sige, at du blomstrer, og hvor har du ellers været henne før? Så er du der, eller der lige nu, og hvor har du været henne før? Bare lige med dem, der sidder i nærheden af dig. I et minut. Det, man kan sige med positiv psykologi, det er, at der står op på foredragsbeskrivelsen, at du har en retning, og det er det ikke. Positiv psykologi er ikke nogen retning, det er et forskningsområde. Så det vil sige, at inden for psykologi, der skelner man mellem forskellige teoretiske retninger, f.eks. psykoanalyse, kognitiv adfærdsterapi, løsningsfokuseret narrativ osv., så er der en masse teoretiske retninger, men der er også nogle områder, ligesom klinisk psykologi, det er et område, positiv psykologi, det er et område, og inden for positiv psykologi er der forskellige teoretiske retninger. Så for eksempel Mike Csikszentmihalyi, som arbejder med flow, han er humanistisk uddannet, Martin Seligman, som tit får æren for at starte positiv psykologi, han er kognitiv uddannet, Sonja Ljubomirski, og hun er uddannet sociolog, David Cooper-Ryder, som arbejder med en anerkendt udforskning, han er socialkonstruktionistisk osv., så der er forskellige teoretiske retninger inden for positiv psykologi. Så positiv psykologi er ikke selv retten. Så det man kan sige, det er, at positiv psykologi forsker i de her ting, hvor mere traditionel psykologi forsker i de her ting. Ikke? Så man forsker meget i sundhed og usundhed, i stedet for sygdom og raskhed, som man meget har fokuseret på inden for traditionel psykologi. Man forsker i forebyggelse og sundhedsfremme i stedet for behandling, i udvikling i stedet for fejludvikling, i trivsel i stedet for mistrivsel og i optimal funktion og præstation i stedet for det at rette op på en dysfunktion. Så det er simpelthen bare et andet område, men det er ikke nogen retning. Så man, uanset hvilken teoretisk farve man har, kan man godt bevæge sig ind på det her område, lave noget forskning og så fortolke sådan en data ud fra den teori, man nu hæpper på. Så det er ikke sådan, at noget skal smides ud, for noget andet kommer ind. Altså inden for psykologi har der været sådan en kamp mellem de forskellige teoretiske retninger om, at min er bedre end din.
Så her smider vi folk ud, som skal repræsentere den traditionelle psykologi, og så sætter vi smiling op, som skal repræsentere positiv psykologi, fordi ofte så bliver smiling brugt til at repræsentere lykkeforskningen, og i medierne så er der mange, der tror, at lykkeforskningen er det eneste, der er inden for positiv psykologi. Men det er altså ikke meningen, at den forskning, man laver nu, kan erstatte forskning inden for den traditionelle del af psykologi. Altså, det er simpelthen to forskellige områder, man har forsket i. Med samme forskningsmetoder, men to forskellige områder. Så i princippet burde de hænge siden af hinanden. Så har man, oprindeligt, da man startede positiv psykologi, så ville man vælge at inddele det her. Det er et kæmpe område, hvordan kan vi underinddele positiv psykologi i mindre områder. Og der startede man med tre, og så man sidenhen, så Martin Seligman sidenhen kom ind til fem. Så oprindeligt så valgte man at sige, okay, der er noget, der handler om positive følelser, der er noget, der handler om engagement, og så er der noget, der handler om mening. Det var de tre spor til lykken, som man startede med, det er altså 10 år siden det her. Og grunden til, at man valgte dem, det var blandt andet fordi, at man inden for psykologi skiller mellem states og traits. Så states, det er altså tilstand, noget der kommer og går, ligesom følelser kommer og går i et godt humør, og så går der et par timer, og så kommer i et andet humør osv. Træk, det er ligesom personlighedstræk, det er noget, der varer længere tid. Så sådan en skældning har man traditionelt set inden for psykologi, så den har man valgt opretholdt her. Og så har man sagt, der er altså også nogle grupper eller fællesskaber eller institutioner, vi indgår i, som en familie, eller en arbejdsplads, eller et politisk parti, eller en region, eller whatever. Et eller andet, man indgår i, hvor man føler, at man er en del af noget, som er større end en selv, hvor man måske kan bidrage med noget, og føler, at man oplever altså mening der ikke. Så det var ligesom de tre måder, tre områder, man deler positiv psykologi ind i, og som også svarer til tre måder at blive lykkelig på. Fordi man kan blive lykkelig gennem positive følelser, man kan blive lykkelig at engagere sig i en hobby eller en arbejde, og man kan også blive lykkelig, hvis man oplever mening i livet. Så man kaldte det tre spor til lykke, så lykke var overbegreb, og så var det de her tre områder. Men så har man overset noget. Jeg ved ikke, om I kan se, hvad har man overset? Hvad er vigtigt i forhold til at blive lykkelig? Er der nogen, der kan gætte? Hvad det kunne være? Sociale relationer. Ja, sociale relationer. At have en kæreste eller to. Altså, det betyder noget, at nære relationer til andre. Så det er lige meget, at man har 300 venner på Facebook. Det tæller ikke. Det er 2-3-4 nære relationer, som kan være kæreste, hvad hedder det, barn, kollega, ven, veninde. Altså, nære relationer. Hvor herovre, i forhold til følelser, så handler det faktisk om at have rigtig mange positive følelser, fordi de negative følelser vejer det som tungere og mere intense end de negative, eller sådan noget, end de positive. Så frekvensen, antallet af positive, skal være højere. Så herovre er det kvantiteten, der tæller. Hvor når man fokuserer på relationer, så er det kvaliteten, altså nærheden af relationerne, der tæller. Så det er sådan en overset. Så derfor, som Martin Seligman, som var med til at starte det, han lavede lidt op på den her, så er det pludselig 4 i stedet for 3. Og så sidenhen, så har han puttet en 5. en på, som handler om at præstere. At det at klare sig godt. Der er nogen, der simpelthen prøver at opnå trivsel ved det at klare sig godt. Altså snyde konkurrence, ikke? Altså rot er ikke rent alligevel. At der er nogen, der prøver at snyde sig til at klare sig godt, og så der kan man få det fedt. Så nu er der altså 5, og dem kalder han så PERMA, altså PERMA. Så når han taler om det, så taler han om, at man skal øge PERMA, man skal øge trivsel, og så er det altså trivsel, der kommer herop, i stedet for lykke. Hvis man så tager de her emner, som foredragsrækken er inddelt i, så er der rigtig meget herhen i den her ende. Så der er lykke, subjektiv og psykologisk velvære. Flow er egentlig en tilstand, men ofte bliver det puttet ind her under engagement. Og så er der styrker, som styrker, dem måler man ofte som personlighedstræk inden for psykologi, eller positiv psykologi, sådan prøver jeg lige her. Og så er der en masse ting, som går på tværs, væsentlig hovedstrømning, teori af livslang udvikling, assessment og positiv psykologisk coaching, så de går lige på tværs af de her emner, ikke? Og sådan er altså noget, I ikke rigtig får, men det er jo så også det, der kommer til sidst. Og det er også det, man har mindst forskning om, så man har altså mindst forskning om den her, ikke? Og så den her, og så videre. Det er bare lige for at give jer det store træ. Så, hvis I ikke har nogen spørgsmål, så går jeg videre til det her med positiv coaching. Der er et spørgsmål. Jeg synes faktisk, nej, ingen kommentar. Altså, jeg synes egentlig, vi har hørt meget om relationer, positive relationer. Ja. Så de har altså rettet lidt i deres oplæg. Super, måske. Super, ja. Det synes jeg, at vi har været en del. Okay, det er rigtig godt, fordi ja, det er ligesom trumfkortet inden for positiv psykologi i forhold til at opnå trivsel i hvert fald. Nu kan jeg bare ikke se nogle af overskrifterne, det er ikke det, men hvis det er med, så er det godt, fordi at det er vigtigt.
forhold til positiv psykologisk coaching, så kan man sige det her. Så der er noget forskning i coaching, og hvis man benytter sig af den forskning, så kalder man det evidensbaseret. Og inden for evidensbaseret coaching, der er flere forskellige fagområder, der forsker i coaching. Der er blandt andet inden for psykologi forskning i coaching, inden for filosofi, inden for pædagogik, på handelshøjskolerne forsker med coaching osv. Så en del af det er, så psykologerne forsker i coaching, og når man bruger deres arbejde, så kalder man det coaching-psykologi. Og inden for en gren af det, kan man sige, altså positiv psykologisk coaching. Og den mest populære form for, eller udbredte form for positiv psykologisk coaching, det er den, der hedder styrkebaseret coaching. Så bare så I har et overblik. Så jeg kører lige igennem. Jeg har lige noget undervisningsmateriale på dem her slides. Så, coaching. Hvad er det? Der er faktisk ikke rigtig nogen enighed om helt præcist. Altså oprindeligt så en coach, altså en person som ham her, som havde, en coach, som havde sådan en her coach, altså en vogn, som han transporterede mennesker rundt i. Og det udtryk kommer oprindeligt fra Ungarn, nogen mener det er Rumænien, det er omkring, så er det blevet introduceret i England for mange år siden, så er det blevet introduceret i USA, så er det ændret betydning til den, der kørte børn til sport, så er det ændret betydning til den, der trænede børn i sport, så er det ændret betydning til den, der trænede de unge mennesker i sport, og hjælp til eksamen på universitetet, så er det røget over i erhvervslivet, og skiftet betydning igen, og så er der også røget lidt tilbage til sporten. Så coaching-begrebet har simpelthen ændret betydning undervejs. Og det, der så sker, det er, at der opstår en masse coaching-uddannelser, og hver uddannelse har sin måde at se på det, og er ret sikker på, at deres måde er den rigtige, og hvis I coacher på en anden måde end mig, så er det enten dårlig coaching, eller også slet ikke coaching. Så der er sådan en sandkassekamp inden for coaching-branchen om, hvem der har lov til at definere, hvad coaching er. Så det er altså definitionsretten, man kæmper lidt om. Og fordi at coaching er blevet meget populært, i hvert fald i en periode, det kan være, der er nedgangstid nu her, men i hvert fald op til og med finanskrisen, der kunne man simpelthen se, at det bare kørte ud af produktionen af forskning inden for området steg, salget af coachinguddannelser var ret stort og så videre. Folk tog friværdi ud af deres bolig for at købe coachinguddannelser. Så der har været sådan rigtig meget udvikling inden for det område, og nogen vil gerne have, at coaching det skulle i hvert fald være noget andet end psykoterapi, det skulle i hvert fald være noget andet end sparring og mentoring osv. Men hvis man kigger på forskningen også, hvad jeg har erfaring, det hele det overlapper rigtig meget. Altså for eksempel meget psykologisk coaching er baseret på psykoterapi, så kognitiv coaching er baseret på kognitiv adfærdsterapi, løsningsfokuseret coaching er baseret på løsningsfokuseret familieterapi. Og så videre. Så langt de fleste psykologiske former for coaching er simpelthen baseret på psykoterapi og er meget, altså ekstremt overlappende med psykoterapi. Det foregår godt nok i en anden kontekst, man kalder det noget andet og så videre, der er lidt andre spilleregler, men rent metodemæssigt er der et kæmpe, kæmpe overlap. Yes. Hvad er så det her evidensbaseret coaching? Så dybest set, så kan man sige, at evidensbaseret det er, altså, når man har noget forskning, som man baserer det på. Det er sådan meget kort fortalt. Den her forskning, den skal man så bruge på en samvittighedsfuld måde, og det skal man gøre, når man coacher, og når man laver coachinguddannelser. Så skal man trække på den her forskning. Og jeg kan så hele tiden sige, at det er ikke så mange, der gør. For det første er der ikke særlig mange, der har sat sig ind i forskning, og selv dem, der har sat sig ind i det, der er det altså ikke alle, der ligesom drager konsekvensen af det, og laver deres måde at arbejde om, eller deres coachinguddannelse op. Så det er faktisk ret svært at finde nogen, som er altså gennemført evidensbaseret. Inden for psykologi, der har man prøvet ligesom at sige, at der er tre ting, der skal være til stede. Den amerikanske psykologforening, hvor man er blevet enige om det her, og den danske psykologforening har overtaget den her måde at se på det på, at hvis man skal arbejde evidensbaseret, så er der i hvert fald tre ting, man skal gøre. Det ene det er, at man skal trække på den bedste gængende viden, og det skal så forstås primært som forskning. Derudover, så bliver jeg nødt til at integrere den i min måde at arbejde på, som ekspert, eller som coach, eller hvad man kalder sig. Og så bliver jeg nødt til at tilpasse den til de personer, jeg arbejder med. Så der er altså tre ting, der skal ske. Så hvis jeg bare trækker på forskning og trykker ned i halsen på folk, så kan man ikke evidensbaseret. Fordi det kan godt være, at man i USA har lavet en eller anden undersøgelse på 20 kvinder, men kan jeg så bruge den på en dansk mand i en helt anden, eller i et helt andet land, altså at tvinge ned i halsen på vedkommende? Det kan man ikke nødvendigvis, så det bliver nødt til at tilpasse. Og jeg bliver nødt til at vurdere, at det her er egentlig relevant forskning, når det er lavet på en helt anden målgruppe, i en helt anden sammenhæng osv. Så man bliver nødt til at tage den bedste gængende viden, og det er ikke altid super god viden, det er ikke altid opdateret viden, det er ikke altid viden inden for det rigtige område osv. Jeg bliver nødt til at vurdere, kan jeg bruge det eller ikke bruge det til noget, og så bliver jeg nødt til at tilpasse det. Til den person, jeg arbejder med, eller de personer, jeg arbejder med. Og så kalder man, hvis man gør det, så kalder man det evidensbaseret. Så
tager med hensyn til de der tre ting, så bliver det altså meget, meget skræddersyet. Og det vil sige, at evidensbaseret coaching er faktisk forskellig fra gang til gang. Altså det er ikke den samme behandling, som alle får. Den er netop meget, meget tilpasset til den. Hvad er så det her coaching-psykologi for nu? Så coaching-psykologi, det handler om at øge velvære og præstationer. Det minder jo meget om det, jeg sagde før, positiv psykologi handlede om. Det var trivsel og præstationer. Og det er både i privatlivet og i arbejdssammenhæng, og så er det så understøttet af coachingmodeller, der er baseret på etablerede pædagogiske og psykologiske tilgang. Så det minder om rigtig meget om det, jeg før sagde, hvad positiv psykologi havde gang i. Så det er simpelthen bare at tage den eksisterende psykologi og pædagogisk forskning, og så simpelthen bruge den enorme coaching. Så det her med positiv psykologi og coaching, det går rimelig godt hånd i hånd. Det er der rigtig mange, der er enige om. Fordi positiv psykologi og coaching arbejder begge med at hjælpe folk med at handle bedre og klare sig bedre. Og det vil sige, at meget forskning inden for positiv psykologi er helt vildt oplagt at inddrage, når man arbejder i coaching-branchen. Så det, man kan bruge positiv psykologi til, det er både mange af de emner, man taler om inden for coaching, har man forskning inden for positiv psykologi. Så for eksempel tit i coaching, så taler man om, hvad vil du gerne have ud af at møde i dag, og hvad har du mål for fremtiden, og det ene og det andet. Ikke? Og målsætning, det er sådan noget, man forsker inden for positiv psykologi. Så taler man om, hvor vigtigt er det for dig, og hvor motiveret er du osv. Og motivation, det er også noget, man har masser af forskning inden for positiv psykologi. Så taler man lidt om hvad for nogle muligheder kan du se osv. Så forskning i muligheder og pathways osv., det er også noget, man forsker i. Og hvad for en af de her muligheder vil du så vælge og så videre, beslutningstagning, det har man rigtig meget forskning i også, og så videre. Så mange af de emner, som er typiske at tale om i coaching, er noget, man har forsket inden for psykologi, og især positiv psykologi, og derfor så kan det være en lille smule oplagt at sætte sig ind i noget af den viden, hvis man gerne vil være dygtigere til at coache. Så er der en masse test og interventioner inden for, altså intervention, det vil sige altså øvelser og aktiviteter, man kan sætte folk i gang med, som man har inden for positiv psykologi. Så er der nogle teorier om, hvad der virker, og hvad der ikke virker. Jeg ved ikke, hvad der sker der. Skal vi se. Sådan der. Og så er der lidt forskning om, hvad der skal til for at blive god osv. Altså, hvad skal der til for at blive dygtig til det her? Bare for at nævne noget. Så positiv psykologi har altså noget at bidrage med til coaching. Altså man kan pippe sin coaching op, hvis I i forvejen arbejder med coaching. Nu var der ikke så mange, der rækker hånden op før, men hvis man gør det, så kan man altså pippe sin coaching op med det her. Og i princippet kunne man bruge meget af det også i andre sammenhænge. Ja. De tester og interventioner, findes de også på hjemmesiden? Altså min hjemmeside findes det. Ja, okay. Ja. Så jeg har lavet en hjemmeside, hvor jeg linker til, at jeg kan vise det. Det er vi. Så hvis man går ind på den hjemmeside, der hedder positivpsykologi.dk, og så går ned her, så er der noget, der hedder positivpsykologiportalen. Så trykker lige på den. Og hvis vi så scroller lidt ned, så findes de her test på dansk og på engelsk hernede. Og jeg mener stort set alle sammen er gratis at tage. Og så har jeg også, det var faktisk et masterprojekt i USA, at jeg fik lov til at lave en hjemmeside. Så jeg har prøvet at finde alle de videoklip, jeg overhovedet kunne finde på dansk og på engelsk om positiv psykologi. Og de er jo ganske gratis, stort set alle sammen. Radioprogrammer på dansk og på engelsk, lydoptagelser, foredrag og lydbøger, det skal man så købe, hvis man vil have. Artikler, der ligger stort set alle sammen på nettet. Kapitler, bøger, det må man så købe, så der er bare ledet til forlag og så videre. Så jeg har prøvet at finde alt det materiale, jeg kunne finde. Og det er ikke kun om coaching, det er en positiv psykologi generelt. Og jeg var faktisk overrasket over, hvor meget der fandtes for et par år tilbage, nu findes der så bare endnu mere. Så der er rigtig meget, man kan gå i krig med, hvis man vil. Og det var simpelthen for at gøre det tilgængeligt, for ellers kan man altså sidde på internettet i en årevis for at finde det forskningsbaserede materiale, hvis det ikke er lige af ens hjemmebane. Sådan. De typiske samtaler, det var dem, jeg lige har nævnt, er lidt til. Og så kan man så sige, at der er en forskel på positiv psykologi og coaching, fordi positiv psykologi, der har man primært fokuseret på at arbejde med at forske i, hvad skal der til for, at folk har det bedre. Og inden for coaching, der har man primært forsket i, hvad der skal til for, at folk klarer sig bedre. Men man har begge interesser i begge områder, men vægtningen er lidt forskellig. Hvad så det her positiv psykologisk coaching? Der er ikke helt enighed om, hvordan man skal definere det. Der er ikke
hvad hedder det, sådan en klar definition af, at det her det er positiv psykologisk coaching. Der er der forskellige bud på det. Så det man kan sige, det er i hvert fald, at det er baseret på forskningen, og i og med at forskningen den ændrer sig lidt hen ad vejen, man bliver klogere og klogere, så må den måde, man arbejder på, også ændre sig lidt. Altså den skal helt være i overensstemmelse med forskning, og når forskning ændrer sig, så må ens arbejdsmåde også ændre sig. Og man kan altså trække på en masse forskning, teori, modeller, de her test, øvelserne for positiv psykologi, og dem kan man så tilføje til traditionelle coachingteknikker. Så meget af det, der findes inden for positiv psykologi, kan ikke rigtig stå alene. Man bliver nødt til at læne det op af en konsulentmetode, eller en coachingmetode, eller en psykoterapimetode. Så der findes næsten ingen etablerede positiv psykologi-metoder, som ligesom kan levere hele vejen, altså et eller andet koncept. Så man bliver nødt til at tage en eller anden coachinguddannelse også, og så kombinere det. Der findes nogle enkelte positiv psykologiske coachinguddannelser, men de læner sig rigtig meget op af en traditionel coaching. Så det kan altså ikke stå helt alene, i hvert fald ikke endnu. Måske om 10-15 år, så er der måske mere på banen, men indtil videre, så bliver man altså nødt til at kombinere det med nogle af de eksisterende måder at levere varen på. Konsulentarbejde, coaching, psykoterapi, whatever. Så har jeg så prøvet at lave sådan en definition, fordi det skal man jo, når man laver et PhD-projekt, så bliver man nødt til at definere, hvad det er, man arbejder med. Så den måde, jeg har valgt at definere det på, det er jo altså ikke den endegyldige sandhed. Det er altså i forhold til individuel coaching. Det kunne også godt være altså gruppecoaching. Jeg har så valgt at fokusere på individuel. Så individuel positiv psykologisk coaching, det er en samtale, hvor en coach, det kunne man selvfølgelig også være flere coaches, via forskning, teorier, modeller, de her test og aktiviteterne og øvelserne for positiv psykologi og coaching, med vilje hjælper med at udforske eller håndtere en fokuspersons problemer eller udfordringer i et forsøg på at udvikle trivsel og eller optimale præstationer. Så her er det her trivsel og præstationer. Og det kan så både være fysisk, mentalt, socialt og institutionelt. Og det kan så også både være i privat eller professionel sammenhæng. Så dybest set, hvis man nu tog det her, den her del ud med positiv psykologi, så vil det bare være sådan en generel coaching-definition, mere eller mindre. Så det, der adskiller det her fra en almindelig måde at coache på, det er simpelthen, at man trækker på det her, når man coacher. Ellers minder det meget meget. Så er der så produceret noget. Jeg prøvede til mit PhD-projekt, der prøvede at samle en masse litteratur, jeg skulle se, hvad der er skrevet indtil videre om positiv psykologi og coaching. Og altså, der kunne jeg så se, at der kommer mere og mere og mere. Så her der endte så på nogle måneder, jeg tror det var 40 eller 42 sidste år. Og det år, hvor jeg talte, det var 2010, så jeg ved ikke, om jeg har fået alt mere, eller om der var et lille dyk. Men det var trods alt ikke så meget, kan man sige. Og slet ikke, hvis man ser på, hvad det var. Nogle af dem, det var artikler, men det var ikke nødvendigvis peer-reviewed artikler. Så var der nogle få PhD-afhandlinger, nogle plancher, altså sådan posters til konferencer. Så er der nogle manuskripter og foredrag og så videre. Så er der nogle bøger og kapitler, og så var der, hvad hedder, annoterede bibliografier. Så normalt, når man ligesom tæller en sådan forskning, så kigger man kun på den her del, og så kigger man kun på dem, der er peer-reviewed eller et eller andet, og nogen vil også kun kigge på dem, der er kvantitativ og ikke kvalitativ, så vil der altså ikke være særlig meget. Altså, så er det næsten lige til at lukke op og skide på det her tidspunkt. Men nu tog jeg, hvad der var. Så kvaliteten var ikke helt god, men man kan da stadigvæk godt bruge det til noget. Hvis I så vil have en overblik over noget af litteraturen her, så kan man sige, at der er i hvert fald den her annoterede bibliografi, hvor jeg sådan lavede det her overblik over, hvad findes der indtil videre. Det kan man finde på nettet. Hvis man vil have sådan en mere sådan almindelig teoretisk review over almindelig coachingforskning, så kan jeg meget varmt anbefale den her. Den ligger også på nettet, eller skal jeg sende den til jer, hvis I kan finde den. Og så er der nogle andre små annoterede bibliografier. Så det er ligesom, hvis man er meget nørdet omkring det her med coaching og positiv psykologi og coaching, så er det i hvert fald stedet at gå hen. Hvad så med de her med teorier? Før der sagde jeg, at positiv psykologi ikke er nogen retning. Jeg talte simpelthen teorier i alle de her abstracts, jeg har fundet ca. 200 forskellige referencer, og så talte jeg, hvor mange teorier er der. Og der var over 37 forskellige teorier, der blev nævnt inden for bare positiv psykologi og coaching. Så hvis vi har positiv psykologi som et kæmpe emne, og positiv psykologisk coaching som et lille bitte emne, så bare inden for det lille bitte emne var der 37 teorier. Så det er sådan helt forkert, hvis man tror, at positiv psykologi er én teori. Det er det altså ikke. Så var der så nogle af teorierne, som ligesom var der mere end andre. Der var nogle anerkendte tilgang, humanistisk tilgang, kognitiv tilgang og løsningsfokuseret tilgang. Det var dem, der altid blev nævnt oftest. Og jeg har sådan en lille lommeteori, jeg ved ikke om det passer, men sådan en lille lommeteori om, at de nok passer meget godt ind i positiv psykologi. Altså, det er sådan meget i opstemmelse med det, man arbejder med i positiv psykologi, nogle af de antagelser, man har. Så man kan sige, at selvom der er forskellige teorier, så kan man jo godt dele nogle helt grundlæggende antagelser om, at folk har ressourcer, og folk kan udvikle sig, og det ene og det andet.
Og jeg tror, at nogle af de her teorier er mere tilbøjelige til at have den type antagelser og dele. Men der findes altså ikke sådan nogle én teori om, hvad positiv psykologisk coaching er, og slet ikke nogen teori, der ligesom får det hele til at hænge sammen. Det findes ikke indtil videre. Men de har altså de her fælles antagelser. Så jeg tror, at det, der nogle gange sker, når man kalder positiv psykologi for en retning, det er simpelthen, at man forveksler alle de her teorier, og så siger man, hey, de arbejder ligesom med det samme, og de har ligesom nogle fælles antagelser. Det må ligesom være en tilgang. Og det er det altså ikke. Det er altså en lang række teorier, men de har muligvis noget af det her til fælles. Hvis man så kigger på forskningen, så fandt jeg ud af, at der var i hvert fald 31 forskellige tidsskrifter, der var publiceret i, så det var sådan meget spredt. Og det kommer så sikkert af, at der fra starten af ikke var særlig mange positive psykologitidsskrifter, eller coaching-tidsskrifter, så meget forskning er altså publiceret lidt her og lidt der osv. Og så er det typisk, kun nogle få af dem var hvad kan man sige, sådan studier, der var altså en del af casebeskrivelser osv. Og kun nogle få af dem var studier, og typisk så var det korte studier, altså hvor man ikke har stadig langtidsopfølgning. Det vil sige, at jeg kan godt coache nogen, men hvis jeg så lige spørger dagen efter, har du bedre af, så går der 3 uger, og så har de ikke bedre længere. Hvis jeg ikke måler dem senere i forløbet, så er det jo ikke sikkert, at min metode virker særlig godt. Så derfor er det lidt et problem med det korte studier. Og så er der mange af de her studier, som ikke har nogen kontrolgrupper, ikke nogen randomisering osv. Så jeg vil ikke sige, det er til at lukke op skid i, men altså det er sådan meget almindeligt for et nyt forskningsområde, at man har ikke så meget forskning, og den forskning, der er meget famlende, og måske ikke lige, hvad kan man sige, lever op til alle de gode kriterier på, hvad god forskning er. Hvad så med mulige mekanismer? Det er, at man gætter lidt på, hvordan kan det være, at det virker? Når det virker, hvad er det så, der får det til at virke? Altså, hvis jeg prøver at hjælpe jer, og I går hjem, og I får det bedre, og I kommer næste gang, og så tænkte jeg, kan jeg vide, hvad det var, der fik det til at virke, for det vil jeg jo gerne vide til næste gang, jeg har en anden person, som har en lignende problem eller et eller andet. Og det ved man simpelthen ikke. Man aner ikke, hvad der er, der får det til at virke. Man har nogle gæt på, hvad der muligvis kunne være sådan nogle virkningsfulde faktorer, hvad der kunne være mekanismer, men man ved det simpelthen ikke. Så måske noget af det, der virker inden for positiv psykologi, kunne man gætte på, det er, at man flytter folks opmærksomhed, fordi det, man tænker på, påvirker, hvordan man føler. Det ved jeg ikke, om I har fået at vide. Hvis jeg nu står nede foran biografen, og jeg står og venter på en veninde, og så ved jeg det, og jeg tænker, det var da underligt. Nu plejer jeg at komme til tiden, jeg kan ikke forstå, hvor man ikke kommer. Så hører jeg en ambulance, der kører forbi, og tænker, shit, jeg ved, om der er sket noget. Og så snart jeg får den tanke, så bliver jeg urolig, og jeg kan mærke det i kroppen, og jeg begynder at tjekke min mobiltelefon osv. Så tanken påvirker følelsen, kroppen påvirker min adfærd osv. Det hele hænger ligesom sammen. Så, hvad sker der, tror jeg, hvis jeg beder jer om at tænke på 3 gode ting, der sker i løbet af dag? Hvad for nogle følelser, tror jeg så? Så skaber det typisk positive følelser. Fordi det, man tænker på, påvirker, hvad man føler. Det går også en anden vej. Så hvis man er i dårlig humør, så vil man også have en tendens til at tænke negativt. Og så videre, ikke? Så man sparker foden ind i støjen, og tænker, og så videre, ikke? Og så går man lidt meget sur de næste par minutter, indtil der sker noget andet. Så muligvis en af mekanismerne, det er simpelthen, at man flytter, i mange af de aktiviteter, flytter man folks opmærksomhed. Gider du ikke skrive alle de ting, du er glad for i dit liv, gider du ikke skrive dem ned, eller gider du ikke gå ud og hjælpe nogle andre med et eller andet, ikke? Og så videre. Så man flytter folks opmærksomhed hen mod det positive. Så det er muligvis en af mekanismerne. Og så er der også nogle andre mekanismer, det er at skrive det ned hjælper nogle gange. Så det er muligvis også en mekanisme, eller hvad kunne det ellers være? Hvis jeg sætter jer til at lave en øvelse, og så er der nogle af jer, der godt kan lide den der øvelse fra starten af, så viser det sig, at dem, der godt kan lide øvelsen, er mere tilbøjelige til at blive ved med at gøre den, selvfølgelig. Så hvis det nu var en hjemmeopgave, skulle alle sammen meditere, eller et eller andet. Og så er der nogen, der synes, det er helt vildt fedt at meditere, og andre synes bare, det er lige til, altså det er ikke noget, de gider, og så videre. Dem, der godt kan lide, er mere tilbøjelige til at blive ved, og hvis man er mere tilbøjelige til at blive ved, er man også mere tilbøjelige til at få nogle resultater ved det. Så jeg kan faktisk gætte på forhånd på baggrund af, hvem der kan lide den, kan jeg gætte, hvem der vil få resultater og sådan noget. Ikke? Så der er jo også en mekanisme i det. Så på den måde kan man prøve at stykke sammen. Jeg tror, det virker, fordi, men vi ved det simpelthen ikke. Vi er ikke sikre på. Så vi har en masse aktiviteter inden for positiv psykologi generelt, som man så kan bruge i coaching. Men, og vi kan konstatere, at det virker, når vi laver sådan en randomiseret kontrolleret studie af dem. Men vi ved simpelthen ikke, hvorfor. Jeg har så spurgt nogen, jeg har været rundt i verden, interviewet folk med det der videokamera,
og spurgt den, hvordan arbejder du med positiv psykologi, hvordan er det, du bruger det i coaching, kan du fortælle mig, hvad der sker før første session, i første session osv., bruger du nogle af de her øvelser osv., og når det virker, hvorfor tror du så, det virker osv., og så har jeg altså fået dem til at svare på sådan nogle spørgsmål, så den video vil jeg vise lige om lidt. Men min inspiration til det, det var faktisk noget psykoterapiforskning, så der er lavet helt vildt meget forskning for psykoterapi i hvad der virker og hvad der ikke virker. Og det er der ikke inden for coaching nu, så derfor så har man måttet læne mig op af det, man kalder investigative forskning, og det er det her tilfælde den her. Så det, man kan sige generelt inden for psykoterapi, når en professionel prøver at hjælpe en anden, det, der er aller vigtigst for, at det virker, det er faktisk alt det, der sker inden for sessionen. Så den her blå store en, det svarer til den lille blå der. Så hvad hedder det, til sammen, så er det altså 100%. Så cirka 80-87% af effekten har simpelthen ikke noget med sessionen at gøre. Det har simpelthen noget at gøre med det, der foregår uden for sessionen. At jeg går hjem, og så tager mig tid til at gøre noget ved det, og min familie og venner støtter mig i det, og så videre. Hvis jeg nu gik hjem og tog på ferie, og ikke fik gjort noget ved det, og havde glemt det, inden jeg kom næste gang, fordi jeg havde så travlt med alt muligt andet, så er der ikke særlig stor sandsynlighed for, at den coaching ville virke. Så alt det, der foregår uden for sessionen, er langt, langt, langt vigtigt. Hvis man så kigger på selve sessionen, hvad er så vigtigt? Det er vigtigt, at vi finder ud af samarbejde, så det kalder man alliance. Så den er sådan rigtig, rigtig vigtig. Så er det også vigtigt, at jeg dur til det, jeg laver. Altså, at jeg er kompetent til det, jeg laver. Og det overlapper lidt. Så hvis jeg nu måske ikke er helt vildt dygtig, men til gengæld er rigtig god til at skabe en god relation, så kan jeg kompensere lidt for, at jeg er en klods med jord til noget, det jeg laver. Og så hvis man kigger på her, så er det også det, at vi forventer, at det kommer til at gå godt. Så jeg kender en anden, der også har haft det problem, og det gik faktisk rigtig godt, og så videre. Det går typisk ret godt, og så videre. Så kører man sådan en forventning om, at det kommer til at gå godt, og folk er håbefulde. Og så den sidste her, den grønne her, det er altså teknikker, f.eks. coaching-spørgsmål eller et eller andet. Ikke? Og det viser sig inden for psykoterapiforskning, at teknikker er faktisk ikke særlig vigtigt. Det man så, der er sådan en stor debat inden for det her område. For man kan godt blive enige om, at der er flere ting, der virker, men man kan også godt blive enige om, at hvad hedder det, relationen og kompetence er langt vigtigere end teknikker, men så er der nogen, der har sådan et, men min teknik er stadigvæk bedre end din teknik, osv. Så der er rigtig meget kamp om, hvor stor den her grønne skal være, og om der er nogle metoder, der er bedre end andre, osv. Men hvis man fokuserer alt for meget på det, så glemmer man, at der er nogle altså helt andre ting, som er meget, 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 meget vigtigere. Det coachingforskere så tror, det er, det her er sandsynligvis det samme, som gør sig gennem for coaching. Vi ved det ikke endnu, for vi har ikke forskning nok, men vi regner med, at det er nogenlunde samme billede, så når vi er op 10-15 år med mere forskning, så regner vi med, at billedet er nogenlunde samme. Men vi ved ikke med sikkerhed. Så når jeg så spørger de her mennesker, hvor jeg rejser rundt i verden med det her videokamera, så spørger jeg, hvad tror I, der får det til at virke? Altså er der flere ting, eller færre ting, altså, og så videre. Og så kommer de også ind på mange af de her ting. Så hvis man virkelig skal arbejde med noget som coach, uanset om det er så positiv psykologisk coaching eller en anden form for coaching, hvor man ikke trækker på forskning i positiv psykologi. Så det, noget af det, man altså kan se på, det er især, hvad kan jeg gøre for, at klienten mellem sessioner stadigvæk bliver ved med at arbejde hen imod målet? Kan jeg sikre noget støtte? Kan jeg sikre, at vedkommende bliver ved med det her? Kan jeg finde nogle opgaver, vedkommende kan lide at lave som hjemmeopgaver? Kan jeg gøre et eller andet? Ikke? Det er det vigtigste. Og så ellers prøve at skabe en rigtig god relation, og så være god til det, du nogle gange laver. Om det så er baseret på positiv psykologi, eller hvad det er baseret på, det er i princippet meget mindre vigtigt, bare du er god til det. Så det, man nogle gange siger til positiv psykologi, det er, at du gør det med bedst til. Altså, hvad er dine styrker, og så gør det på den måde. Så jeg har nogle styrker, jeg er meget nysgerrig, så det falder mig meget naturligt, at det er nysgerrige spørgsmål. Jeg har meget gejst energi, og det smitter, det ved man også inden for forskning osv. Så jeg skal ligesom folde mig ud med det, jeg har, og hvis der er en anden, der coacher, så vil deres coaching være anderledes end min. Og det vil være helt okay. Så man skal ikke prøve at efterligne andre nødvendigvis. Så det der lidt sker inden for psykologi generelt, det er, at man har fundet nogen, der var dygtige, og så har man efterlignet. Så Freud, han havde et problem med øjenkontakt, så han fandt på en metode, hvor han kunne sidde uden at have øjenkontakt, og så videre. Og gæt hvad alle de andre gør, som så skulle træne sig op i den metode. De gjorde det samme, også når de ikke havde problemer med øjenkontakt, så sidder de jo, altså. Det er sådan helt tosset, altså de folder sig ikke ud, men det de er gode til, de kopierer bare en anden. Og hvis man er en kopi, så er man altså, så er ikke lige så ægte eller original som originalen, ikke? Altså så bliver det svært at folde sig ud. Så man skal ligesom finde en måde, som passer til mig. Det er min ekspertise, det er mig, der skal foretage vurderingen af, hvad jeg kan bruge osv. Og så kan jeg tilpasse det til den klient, jeg arbejder med. Altså, jeg skal ikke gøre det på en helt bestemt måde, som egentlig er lavet til mange mennesker.
forhold til det med relation, så har jeg et lidt sjovt klip, fordi noget af det, der er rigtig vigtigt i forhold til relation, det er selvfølgelig, at man har tillid. Og jeg har fundet sådan en lille tillidsklip på nettet, som jeg synes er meget sjovt. Så kan man få det til at virke. Vi fik færdig den, selvom der ikke var den på. Så hun får at vide, at det er tillidsøvelse. Vi glemte at sige, at det var en anden vej. Yes. Så har jeg, hvad hedder det, lige om lidt, så har jeg en video. Og fordi lyden ikke er på, så tænker jeg, at hvis vi lige tager det her, så tager vi nogle spørgsmål, holder en pause, og så sørger for at lyd på i pausen. Vi er gået og kigget lidt med her før i kamp. Så jeg har altså rejst rundt, så jeg har spurgt de her mennesker, når det virker, hvorfor tror I det virker, hvad der ligesom gør forskel osv., når man prøver at hjælpe andre mennesker. Og de har haft en masse bud, og så har jeg taget nogle af dem og puttet dem på den her video. Så en af de ting, de siger, det er, at når jeg coacher andre, så får de mere selvtillid. Og jeg tror, det er med til at ligesom at gøre en forskel. Det svarer lidt til, at man tror, at det kommer til at virke. Folk tror, at det skal nok lykkes. Så oplever de positive følelser, de går derfra sådan helt høje eller fuld af energi, når de går fra sådan coaching. Og det til synligheden er det også med til at skabe en effekt. Så hjælper man med at afklare, hvad du vil. Det er sådan, det gør man i stort set alle coaching-samtaler. Hvad du vil, og bare det at finde ud af, hvad man gerne vil, til synligheden til også at virke. Så det her med energi. Og så hjælper man med at simpelthen se tingene anderledes, få nogle andre overbevisninger osv. Og det er også med til at rykke. Det er altså deres interviewpersoners opfattelse. Det er ikke en faceliste, vi er ikke 100% sikre på, at det er sådan her, men det er i hvert fald deres bud, og så havde de en masse flere bud, som jeg ikke har taget med. Men nu vil jeg gerne bede jer om lige at summe sådan 2 og 2 eller 3 og 3, der hvor I sidder. Hvad har I hæftet jer ved indtil videre? Og har I nogle spørgsmål? Så bare lige med naboen. Hvad har I hæftet jer ved? What have you learned in school today? Og der er nogen, der har med spørgsmål. Ja. Jeg har et spørgsmål, når du siger omkring forskellen omkring, så tror jeg, der er mange af os, der sidder her og tænker, at det er og det må være sandhed. Altså, hvad er den reelle forskel omkring, har du sådan 3 standpunkter, du vil sige omkring? Omkring positiv psykologi og positiv psykologi? Ja, omkring det, du har studeret og undersøgt. Ja, altså, problemet er, at hvis der ikke er særlig meget forskning, så er det svært at man kan sige særlig meget. Og derudover, hvis forskningen er usikker, for eksempel at man ikke har kontrolgrupper, eller det ikke er randomiseret, eller det kun er lavet bestemt lande, eller så videre, så bliver det meget svært at generalisere ud, og så videre. Så det er begrænset, hvad man kan sige indtil videre. Indtil videre kan man sige, at vi tror det her, vi tror sådan her, og så videre, men vi er ikke helt sikre på det. Så evidensen er ikke super god, og det man så gør typisk, det er, at man læner sig op af anden forskning, der minder om sådan psykoterapiforskning, og så videre. Så det er sådan meget almindeligt, at man gør det på nye forskningsområder, at man det er ikke sådan en totalt skud for hoften bud, man har på det, men det er heller ikke, hvad kan man sige, at man forhåbentlig bliver man klogere et par år senere, når man har noget mere relevant forskning, der er mere hardcore og hvad kan man sige, mere state of the art. Men sådan som jeg forstod på dig, så var det de ydre omstændigheder, der påvirker individet så voldsomt, så man kan være i tvivl om, at det er en god ting, og en faktisk har en effekt. Ja, eller hvad kan man sige, at det er også fokuspersonen selv, så lige om lidt, så får vi hjælp her, vi holder en pause lige om et øjeblik. Så det man kan se, det er, at det er det, der kommer uden for coachingen, som har effekt, men det inkluderer også klienten selv. Så hvis du skal prøve at hjælpe mig, så har du selvfølgelig mindre indflydelse på, hvad der kommer til at ske, og jeg har mere indflydelse på det, fordi det er mit liv, og det er mig, der går hjem, og det er mig, der er sammen med mig selv 24 timer i døgnet. Du er kun sammen med mig 1 time om ugen måske. Så derfor har det selvfølgelig ikke særlig stor betydning, hvad du i den ene time gør. Det har større betydning, hvad jeg selv gør, osv. Men hvis du inden for den time kunne hjælpe mig til at bruge de resterende timer i døgnet på noget fornuftigt, så ville det være super fedt. Men meget, meget coaching fokuserer rigtig meget på sessionen, at jeg skal stille de rigtige spørgsmål og det ene og det andet. Det vil sige, at man fokuserer helt meget på den der grønne bold, som faktisk ikke betyder særlig meget. Og glemmer helt at fokusere på noget af det herude. Og så er det så nogle af forskerne, der står og siger, hey, vi burde kigge lidt mere på nogle af de andre områder. Det er meget, meget vigtigt, at vi arbejder med nogle af de andre områder, hvis vi skal have det her coaching til at fungere bedre. Så det er ikke kun omgivelser, det er altså også fokuseringen selv. Så
andre spørgsmål? Ja. Hvordan vi synes, der er overlappning i forhold til psykoterapi også? Ja. Hvordan ser positiv psykoterapi så på fortiden? Altså, hvem bruges det? Kan du nok i forhold til psykoterapi, tænker jeg? Altså positiv psykologi generelt kigger også på fortiden. Så for eksempel kan man se, at nogle mennesker glæder sig meget til fremtiden. Nogle er meget gode til at nyde nuet, og nogle er meget gode til at sidde på og kigge tilbage på den ferie, de har holdt, og de feriebilleder, de havde osv. Og det viser sig, at dem, der har et balanceret tidsperspektiv, faktisk er dem, der har det bedst. Så man kan sagtens bruge fortiden til noget. Man bruger det også i coaching, hvor man spørger, har du prøvet det her før, og hvad lykkedes dengang, og kan bruge nogle af de strategier fremover osv. Så både inden for coaching og positivpsykologisk coaching og positivpsykologi generelt kan man sagtens bruge fortiden. Men meget forskning handler mest om fremtiden, kan man sige. Ja, det er ikke på samme måde, som psykoterapi gør, hvor man også vægter frustrationerne og så videre i fortiden. Ja, men du kan ikke så meget ned i det, fordi hvis man har den idé, at det du tænker på påvirker, hvilke følelser du har, så skal jeg jo lidt passe på med, hvad jeg får dig til at tænke på. Ja. Og det er derfor sådan noget som debriefing. Altså folk, danske soldater i Afghanistan, de går ud, der sker en masse skidt, og så skal de debriefes bagefter. Der er altså meget, meget blandede meninger og fortolkninger af forskning for debriefing, fordi der er faktisk nogen, der mener, at man retraumatiserer folk ved hele tiden at tage tingene op igen og tale om dem, fordi man påvirker deres tanker og dermed deres følelser. Så man skal være en lille smule påpasselig med, hvad man tager op. Og det er også muligvis derfor, at nogen form for psykoterapi muligvis skyder sig selv i foden ved hele tiden at tale om problemerne. Nogle gange skal man tale om problemerne for at løse dem. Nogle gange kan det simpelthen ikke lade sig gøre at løse dem uden. Men man skal bare være varsom, fordi det altså påvirker folks følelser. Og hvis det de kommer i psykoterapi for, er for at få det bedre, så er det måske en omvej at tage. Der er i hvert fald noget, der tyder på, at positiv terapi, som noget hedder, hvor man arbejder med depression, faktisk virker bedre end traumatisk adfærdsterapi. Og det er muligvis ikke fordi, at alle aktiviteterne er bedre eller smartere eller et eller andet. Det er muligvis bare fordi, man ikke taler om alt slemme hele tiden. Så det er sådan lidt tricky. Nogle af de der sådan, metoder, vi har, kan muligvis være tricky og svært, og vi ved det ikke helt endnu osv. Og der er blandet resultater, blandet holdninger til det, forskellige fortolkninger af forskning osv. Så jeg kan ikke give dig sådan en svar, men måske nogle idéer til, at vi i fremtiden kan ved at kigge i den her retning, måske kan finde noget rigtig, rigtig spændende, som vi kan bruge til noget. Lad os tage en 10 minutters pause, så nu klokken 5 minutter ind, så når den er 5 minutter over, så starter vi igen, og så har vi det hele. Okay, lad os gå i gang igen. Jeg har som sagt et videoklip med til jer, og det er altså mennesker, som arbejder med at bruge positivt i coaching, og så har jeg simpelthen spurgt dem om, når det virker, hvad tror du så får det til at virke? Bare lige 7 minutters tid. Og nu skulle lyden gerne virke. It's just one thing, and I know what it is. What are the mechanisms of change? They are so complex and multifactorial. I think lots of things make it work, or not. That they have confidence. I don't ever want a client to think that they can't make a move unless they call their coach. I don't want to create that kind of, you know, codependency or whatever you call it. I want them to really feel empowered. So I do think that's one of the causes that I don't call it self-efficacy. There's another one that I don't use. I call it, you know, confidence in your leadership ability. I think that's really important. That's one of the causes, that they feel more empowered, that they feel, you know, more confident, and that comes from within. I'm just drawing it out. It's there. So I think a guide mechanism, self-efficacy, that as they self-regulate to do something, or that as they start to notice little changes happen, they feel that they're able to do it more.
And so because of that, they have more positive experiences. So I think those are some of the major mechanisms behind it. Earlier in a way where it changes how someone feels about themselves, and then they feel more resourceful, and then when they feel more resourceful, then they have more of a sense of confidence. So I'd say increasing self-efficacy is one thing that I think positive psychology does that very well, a lot of ways. Those carry with them an affective response that is quite empowering. And is part of, I think, what Carver and Shire would think of as sort of the emotional reward system, that positive emotion is such an integral part of coaching, because you make a little bit of goal. That comes with it a sort of an emotional burst of happiness that reinforces the continuation. Det han siger, det er, at når man oplever noget, der hedder god progress, så får man det videre. Og så jeg ved ikke, hvad der sker. So I would view positive affect as one of these really, really important sort of causal mechanisms that affects change. I think definitely the Broderfield model of positive emotions, that as they start to see themselves, as they start to feel better or broaden their thinking or get rid of some of the negativity that they've been experiencing through their thoughts, or feel hopeful that this really overwhelming goal that they've had for a long time can be achieved. I think that as that starts to broaden more for them, they start to see more opportunities, they start to feel more positive, they start to have more energy, they want to do more. As they do more, they get more positive feedback loops that they're doing a good job, which continues to spiral upward. Clarity around vision, you know, what is it you're wanting, and infusing all sorts of positive words around that vision, so that to me is what getting pulled by the future is all about. And so that's a tool, I guess, that I use a lot, which is, you know, let's get clear about what it is that you're wanting in this situation. Let's do some writing around it. Let's build a vision board around it. Let's get you in the space of the realization of it before it's even here. Like the Olympic athlete at the top of the luge, picturing his success at the end, knowing that he's ready for it, believing that he's going to win. Oh, I jotted down clear goals. So you've got to know where you're going, right? So having clear goals, I think, is one cause. I think people are hopeful and they're energized in the process of coaching. So I think they feel empowered that they can change some things that they had never thought they could change or should change or would change. So I think it's that sense of possibility and hope and energy and optimism. Like intrinsic motivation, and the people are getting to know their intrinsic motivation, what really motivates them, and they start to do things that are in line with that, and they get their energy. That also is from strength theory, but they get the energy with that, and I think then there is no way to stop them, because they are interested in them and they get the energy. I think a big part of the mechanism is helping people tap into what their beliefs are, what their thinking is, and to ask those questions like, is that really working for you these days to believe what you're believing? You know, when people say, well, I can't do that, I can't go and talk to my manager. You know, it's about breaking down beliefs. It's, you know, why can't you go talk to a manager? What's stopping you? Well, we just don't do that here. I said, you know, like it's things like that where you challenge these deep-rooted beliefs in people, and you know, and then leave it up to them.
So I think the growth, the gravitational, the equivalent of gravity for change is the change in mindset, where you begin to be more objective about what's going on in your brain. And so change is about that. So coaching conversations are all about changing mindset. That's it. Yeah. So that the action, the behavior changes, so the mindset changes, so that the people change, transform. So that's the change is about mindset and behavioral change together. Jeg har 42 videoer med folk, som fortæller, hvordan de arbejder med det her. Og jeg har lovet at lægge de der videoer ud på nettet, fordi jeg ved ikke, om jeg kan forestille dig, efter man har interviewet folk i halvanden, to timer og har en masse spørgsmål til dem, så bliver de en lille smule nysgerrige på, hvad har de andre svaret. Så jeg har lovet dem at lægge de her videoer ud på nettet. Men for at jeg kan lægge dem ud, så skal jeg lige redigere dem lidt. Men så hvis man er meget, meget interesseret i, hvordan kan man bruge det her positiv psykologi i praksis, så kommer der altså en masse videoer med en masse forskellige personers bud på, hvordan de har valgt at gøre det i hvert fald. Og det er ikke nødvendigvis facitlisten til, at sådan skal man gøre, men det er mere sådan et bud på, sådan kan man gøre det. Og hvis der er nogen, der har lyst til at se de her videoer, inden de bliver lagt på nettet, så har jeg faktisk brug for at redigere dem. Så hvis der er nogen, der har lyst til at se en video igennem, og så lige skrive ned hen på det her tidspunkt, der sidder de og hoster, eller der ringer telefonen eller et eller andet, så det skulle vi lige klippe ud, inden de ligger på nettet. Så kan man altså få lov til at se en masse af de her videoer, hvis man vil hjælpe til. Så har jeg det med praktiske anvisninger. Så da jeg startede med læringsmål, der sagde, at I får noget viden om det her med positiv psykologi, men I skal også have nogle idéer til, hvad man helt praktisk kan gøre. Og det er så det her. Og vi ved ikke helt præcis, som sagt, vi har ikke nogen faseliste over at gøre sådan. Så der er ikke én rigtig måde at gøre det på, men hvis der endelig er en rigtig måde at gøre det på, så er det, at vi hver især skal gøre det på den måde, vi kan få til at virke. Så jeg skal gøre det på den måde, hvor jeg kan agere kompetent. For mange af mine styrker, det er den rigtige måde at gøre det på for mig, men det er ikke nødvendigvis den rigtige måde at gøre det på for jer. Men vi ved dybest set ikke, vi har ikke sådan en faceliste, vi kan holde os til. Men de her mennesker, altså talene, så har jeg prøvet at opsummere lidt, hvad gør de? Og det man kan sige, det er, at de væver det simpelthen ind. De har måske i forvejen arbejdet med coaching, så har de taget en masteruddannelse i positiv psykologi, og så har de simpelthen flettet det ind i den måde, de arbejder på, eller de har måske arbejdet som konsulent, eller hvad hedder det, personlige træner eller et eller andet. Så de væver det simpelthen ind i den måde, de i forvejen arbejder på. Og det må man så selv vurdere, hvad kan jeg gøre i min situation med de mennesker, jeg arbejder med. Og så udvikler man mere eller mindre sin egen tilgang til det. Så har jeg lavet en liste over alle de ting, vi gør, og dem gennemgår jeg lige her. Der er rigtig, rigtig mange måder, så det her kan I læse bagefter. Det er mere eller mindre det samme, som jeg siger lige om et øjeblik. Så man kan tage nogle af de teoretiske principper for positiv psykologi, og så kan man forsøge at overholde dem, mens man coacher. Så nogle af de teoretiske principper, det er sådan noget af det her som eksempel, at man kan fokusere på det positive. Så hvad er gået godt siden sidst, for eksempel, kan man spørge folk om, ikke? Eller hvad er lykkedes for dig? Har du prøvet det tidligere? Hvad fungerede sidste gang? Jeg spørger tit folk, har du prøvet at blive coachet før? Okay, hvad fungerede godt sidste gang? Så skriver jeg simpelthen lige ned. Hvis jeg ved noget, der fungerer, så kan jeg jo måske gøre noget sammen osv. Så det er altså fokus på det positive. Så kan man selvfølgelig sigte mod optimal funktion, og ikke bare få folk op på normalt niveau, altså have et højere ambitionsniveau. Så kan man prøve at give dem positive følelser. Så hvad tager du med fra sessionen i dag? Hvad har betydet mest for dig? Og så videre. Eller prøv at gå hjem og lave den her øvelse, fordi du ved, at den påvirker folks humør og så videre. Man kan arbejde med engagement, mening, gode forhold, så det er altså de her permanente ting, man kan arbejde med. Så kan man øge handlekraft og selvtillid. Så hvis man hjælper folk med at få mere selvtillid, så altså det, man kalder positive success expectancies, altså det, at de forventer, at det skal nok gå godt, så er folk mere tilbøjelige til at give din skalle, og de er faktisk også mere tilbøjelige til at få resultater ud af det. Så hvis jeg kan overbevise folk om, at de kan godt, så jeg har for eksempel en nu her, som er forholdsvis nyuddannet, skal til at starte sin egen virksomhed osv. Og noget af det, der mangler lidt, det er selvtillid. Og nu ved jeg fra forskning i selvtillid, at man kan overtale folk til at få selvtillid. Så en ting er, at de kan have nogle succesoplevelser, som ligesom kan bygge deres selvtillid op. Men jeg kan også, altså via overtagelse, så, altså jeg kan jo sige noget ret af, hvorfor skulle det ikke kunne lade sig gøre et eller andet? Udenbart tror jeg da godt, at det her kan lykkes for dig og så videre. Jeg kan ikke se nogen grund til, at vi ikke skulle kunne det her og så videre. Så jeg kan prøve at se, om jeg kan overtale dem til at få mere selvtillid. Og så derigennem kan få lidt bedre eller faktisk bedre. Så kan man beskrive træk som ressourcer og styrker, så meget det man gør i en positiv psykologi. Det er, at man ligesom siger, at nogle af de personlige træk, du har, det betragter vi faktisk som styrker, altså nysgerrighed, eller venlighed, eller et eller andet. Så man taler om det på en pæn måde, på en positiv måde, og ikke bare på en neutral måde. Så kan man trække sine styrker i forbindelse med sine løsninger.
Så i sin tid, jeg tog på, da jeg læste i USA, så tog jeg 6-8 kilo på i løbet af et halvt år. Og da jeg så skulle tabe mig igen, så prøvede jeg at sige, okay, jeg har de her styrker, hvad kan jeg bruge dem til, når jeg gerne vil løse det her problem? Altså så jeg har meget gejst, hvad kan man bruge det til, hvis man har kul i lungen? Det kan man bruge til at blive funktion. Hvad kan jeg bruge det at være nysgerrig til? Det kan jeg bruge til at læse op på forskning i vægttab, fordi der er noget rigtig spændende fysisk forskning osv. Jeg er meget socialt anlagt. Hvad kan jeg bruge det til? Jeg kan dyrke sport sammen med andre. Jeg kan godt lide at bruge penge, hvad kan jeg bruge det til? Jeg kan købe en masse sportstøj osv. Så jeg kan godt bare alt det, der var nemt og sjovt osv. Det lykkedes rimelig godt. Så det er altså at trække på sine styrker i forbindelse med, når man skal løse nogle problemstillinger. Så kan man, der er også en teori, der hedder peak end theory, så højdepunkt og en god afslutning. Det viser sig, at det, man bedst kan huske, det er det sidste, der sker, og så er det højdepunkt af det, der sker. Så der er nogen, der tror, at det, man bedst husker, det er det første og det sidste, der sker, men det er det faktisk ikke. Det er, hvis I i løbet af aftenen har en aha-oplevelse, og så den måde, det slutter på, det er faktisk det, man bedst husker. Så det kan man også sikre sig i coaching, at folk skal have måske en aha-oplevelse, og så skal man slutte af på en god måde. Og det er, jeg slutter tit af med at sige, hvad tager du så med dig? Altså, hvad er det vigtigste, du tager med dig i dag? For ligesom at sætte folk ud af døren med et eller andet, så de føler, at de har fået noget. Så man kan så prøve at overholde de her teoretiske principper, når man arbejder med positiv og coaching. Der findes også flere teoretiske principper. Man kan give folk test. Det er altså den mest populære. På verdensplan er der et stort. Tidligere var det 1 million, men jeg ved ikke, om I kan komme op på 2 millioner. Der er rigtig mange mennesker, der har taget den her. Og den findes på dansk via styrketesten, hedder den, og man kan altså tage den gratis ind på nettet. Og den danske version, der er der over 22.000 danskere, der har taget den. Og i alt, hvis man tæller danskere, der har taget både den danske og den danske version, så er vi oppe på 60-80.000. Ja. Så der er rigtig mange, der har prøvet den her. Så kan man... Hvad sagde du, den danske version hedder? Testen hedder bare VIA, V-I-A. VIA styrketesten kalder man den. Og man kan gå ind på en hjemmeside, der hedder VIA Survey. Hvis du ved her. VIA Survey. .org. Så VIASURVEY.org. Så kommer man ind på hjemmesiden. Og så kan man tage testen ganske gratis, og hvis ens internetbrowser er sat op på dansk, så er testen også på dansk automatisk, ellers kan man vælge det. Hvis man ikke kan lide test og så videre, så kan man også bruge styrkekort, så jeg har taget nogle styrkekort med til jer. Så det er simpelthen, for nogle år siden, så printede jeg testresultatet ud på nogle kort, og så sidenhen har jeg fået dem trykt på nogle lidt pænere kort og så videre. Som styrkekort, dybest set er det bare testresultat, der står bagpå. Det er nogen, der ikke kan lide at gå ind på nettet, eller så er ikke internet ad gang, eller et eller andet. Så er det bedre lige at sidde og arbejde på styrkekort. Så sidenhen så er det blevet meget, meget populært. Så der findes i dag rigtig mange forskellige versioner, så hvis der er nogen, der vil op og se, så findes der altså rigtig mange udbydere på markedet, som laver kort, så nogen laver til parforhold, nogen laver til børn, nogen laver med billeder på og så videre. Så der er rigtig mange, der godt kan lide at arbejde, fordi de føler, at så har de et værktøj. Så hvis man ikke arbejder med test, så kan man arbejde med sådan her i stedet for. Så velkommen til at komme op og se på det bagefter. Så det folk også gør, det er, at undervejs i de her samtaler, så introducerer de fagbegreber. Så for eksempel, hvis vi sidder og taler om du skal træffe en beslutning, om du skal tage den her uddannelse, eller den der uddannelse, eller det her job, eller det her job. Og så lægger jeg mærke til som coach undervejs, at du har en bestemt måde at træffe beslutninger på. Og så nu ved jeg også fra forskning i beslutningstagning, at der er noget, der hedder optimizing og maximizing. Så nogen de prøver at maksimere deres beslutninger ved for eksempel at flueknippe indtil de har fundet en helt rigtig, hvis de skal købe stævnlæg, så bliver de ved med at undersøge markedsstævnlæg, og de bliver ved med at sammenligne de sidste 4 stævnlæg, og de bruger så meget tid på det, og så får de måske det bedste stævnlæg til sidst. Og så er der andre, som laver en anden strategi, der kalder man optimizing, at når de har fundet nogle okay stævnlæg, så vælger de vejen med, fordi det skal lige blive meget om det. Så det er bare sådan over en vis tærskel, så det er sådan lige fri. Og det viser sig, at folk, der har den her optimizing-strategi, at de er typisk mere lykkelige, mere tilfredse osv. Hvorimod dem, der har en maximizing-strategi, de får muligvis et lidt bedre produkt, men det er på bekostning af, at de har brugt rigtig meget tid på det og været frustreret af processen osv. Så nogle gange, langt flere situationer, kan de faktisk bedre fortælle sig at have den her strategi. Så jeg kan jo introducere i samtalen, kan jeg jo introducere de her to begreber. Kender du det? Og så videre. Det lyder som om, at du har den der
man kunne også overveje at have den her, hvad vil det betyde for dig og så videre. Eller man kan introducere begrebet styrker, eller introducere begrebet hvad hedder perma, eller introducere begrebet et eller andet. Altså der er jo tusindvis af begreber inden for positiv psykologi, som næsten hopper ud af munden på folk, der arbejder med det. Ja. Nu er jeg ikke psykolog, men jeg tænkte, jamen, jeg har hørt noget om, at det er en personlighed, at alle er lavet omkring i 20 år. Kan du så godt ændre sådan en mekanisme der? Ja, det kan man godt. Så hvis man tager den her styrketest, så hvis du venter et halvt til et helt år, så kan den faktisk resultatet godt være en lille smule anderledes. Fordi hvis dit liv har forandret sig sidenhen, så er der måske nogle ting, som du ikke tidligere har haft lejlighed til at udfolde, som du nu har mulighed for at udfolde. Så personlighedstræk er ikke ligesom hakket i sten. De er sådan ret stabile over tid, men de kan godt ændre sig. Især nogle af dem er, hvis man på sådan en test scorer meget højt på nogle styrker. På den her test er der 24 styrker. Dem, der ligger i top 10, de kan godt blive lidt plads og så videre. Så noget af det, du måske er mindst god til, kommer ikke op og bliver noget, der er mest karakteristisk for dig. Altså det er ikke noget, der tyder på. Men ting kan godt føle sig på sådan en testprofil. Så for eksempel, nogle af dem, der tager testen flest gange, det er dem, der scorer højt på nysgerrighed. Ikke, selvfølgelig, ikke? Så jeg har været inde og tage den 6 gange, og det er stadigvæk nysgerrighed, der ligger øverst. Og så har jeg også rigtig meget, meget gejst og så videre. Den har været med hver gang. Men til gengæld så videbegær, den skruede jeg højt på til at starte med, og så faldt den lidt ud, fordi på et tidspunkt, der fik jeg bare, jeg gik på alt for mange konferencer og kurser og tog masteruddannelse. Det sidste havde bare, jeg har viden nok, nu skal jeg altså til at bruge noget af det her. Så det vil så sige, et bestemt styrke, et personlighedstræk, faldt faktisk lidt ud af top 10 og længere ned ad listen. Og på et tidspunkt, jeg skruede også meget højt på dømmekraft, på den her sidste gang tog, der havde jeg mistet min dømmekraft, umiddelbart. Så man kan godt komme ud for, at nogle af de her ting ændrer sig. Så det kan godt lade sig gøre, og der er simpelthen følelser til, hvordan kan man arbejde med sin selvkontrol, hvis man ikke scorer særlig højt på selvkontrol. Langt de fleste mennesker scorer ikke særlig højt på det. Men det kunne være meget fedt at have, fordi selvkontrol hænger sammen med f.eks. målopnåelse. Så folk, der har selvkontrol, er mere tilbøjelige til at kunne tabe sig, f.eks. Er mere tilbøjelige til at gå tidligt i gang med deres lektier, når de skal lave lektier osv. Og mindre ting i forbrug og sådan noget. Så det er sådan en, det kunne være interessant at arbejde med. Eller evnen til at elske og blive elsket, altså knytte nære relationer til andre, hvis man ikke scorer særlig højt på den, og nu ved vi, at det her med relationer er rigtig vigtigt, så kunne det måske være fedt at opdyrke, også selvom det ikke er noget, der karakteriserer i dag. Så det kan man godt ændre. Heldigvis. Så man kan sige, at det interessante ved psykologi, det er alle de ting, vi kan ændre. Fordi hvis de ting, vi ikke kan ændre, så er der ikke så meget at gøre med dem, ikke? Så kan man lære at leve med dem. Men mange af de her ting kan man faktisk godt arbejde på. Så man introducerer de her begreber i samtalen, det er sådan meget almindeligt for de her mennesker. Så kan man også vise modeller. Der findes en masse havermodeller inden for positiv psykologi. Så nu har jeg taget en engelsk model, som kommer fra en anden styrketest. Den her hedder Realize 2, og den er udbudt af nogen, der hedder CAP, Center for Applied Positive Psychology. Og den måde, som de arbejder med styrker på, det er, at nogle styrker får man brugt til noget til daglig, og man får energi af at gøre, man synes, det er fedt at gøre. Så er der nogle styrker, som jeg egentlig har, men jeg har bare ikke lige haft nogen anledning til at bruge dem nu. Så på hen på mit arbejde, så får jeg sgu ikke rigtig lige brugt de her styrker. Så er der noget, jeg er god til, men jeg synes bare, det er så drænende. For eksempel, jeg er meget god til at administrere og organisere. Men tit, når jeg arbejder sammen med andre, har jeg sagt, kan du lige skrive noter, kan du lige sende det til os bagefter? Så har jeg sådan, hey, hvad fanden vil jeg have den her sekretærrolle osv. Så selvom jeg er god til det, så synes jeg, det er lidt irriterende, lidt drænende for mig at have den type opgave. Og så er der noget, man er dårlig til. Så når man tager deres test, så falder resultatet ud sådan her. Og det de så siger, det er, at nogle gange bliver man nødt til at gøre noget af sin svaghed. Andre gange kan man få hjælp af andre. Som hvis du tager den her opgave for mig, så tager jeg den her opgave for dig, så slipper jeg for det, fordi jeg er ikke særlig god til det. Andre gange bliver jeg nødt til at gøre noget ved det. Men der, hvor man sådan har det største potentiale for at udvikle sig, det er jo de ting, man i forvejen er god til, men man bare ikke lige får foldet ud. Så hvis jeg kan finde nogle anledninger til at få de her styrker ud, så er det virkelig et stort udviklingspotentiale. Og det her, det skal man passe på med på arbejdspladser, og tit så skubber man opgaver ind til dem, der er gode til det. Og så glemmer man at spørge, om det egentlig er motiveret af det, eller det er bare totalt drænet på energi. Tit kan man jo godt komme ud for, at folk, der har arbejdet længe med noget, de synes ikke længere, det er sjovt, det er ikke længere stimulerende, de vil gerne have nogle andre opgaver osv. Så det er bare én model, og der findes et hav af modeller inden for positiv psykologi, som man altså kan smide på bordet, når man sidder og prøver at hjælpe folk og sige, hey, det vi snakker om, det lyder som om, at det er det her, eller det her, osv. Så det er også meget almindeligt, at man gør det i et coaching.
så kan man også forklare nogle teoretiske principper. Så det her, det skulle være et eksempel på sådan en traditionel kompetenceudvikling, hvor man sender folk på kursus i det, de ikke er så gode til. Og det man så typisk i positiv psykologi siger, det er at prøve at fokusere på dine styrker. Altså prøve at finde ud af, hvad du er god til, og så prøve at gøre noget mere af det. Lad os prøve at arbejde med, hvad der fungerer for dig. Så sådan et teoretisk princip kan man simpelthen introducere i en samtale, at det er sådan en tommelfingerregel, man har inden for positiv psykologi. Hvis vi skulle gøre det, hvordan ville det så se ud? Og så coacher man videre derfra. Og der findes et hav af de der teoretiske principper, man kan introducere i samtalen. Så er der det her, man kan forklare med forskningsresultater. For eksempel tidligere nævnte jeg, at positive følelser ikke var lige så tunge som negative. Så hvis det her er positivt, så skal der altså 2-3 positive til at opveje en negativ. Det vejer simpelthen, de negative følelser er simpelthen mere intense, de varer længere tid. Så har man en dårlig oplevelse, så tager det simpelthen længere tid at ryste den der dårlige oplevelse af sig, end hvis man har en god oplevelse. Så sådan et forskningsresultat kan man forklare i selve coachingen. Og derfor kunne det måske give mening at enten øge trivselsfaktorerne på din arbejdsplads, eller fjerne noget af de her stressfaktorer, for eksempel, ikke? Bare for at tage et eksempel, ikke? Og hvis man fjerner noget, der stresser, så får man rimelig meget smæk for skillingen. Fordi at vi kan godt øge din trivsel, men hvis der er rigtig mange ting, der stresser dig, så kunne det måske betale sig at starte med at fjerne noget først, i og med, at de faktisk vejer tungere. Så bare et eksempel, at man simpelthen tager nogle forskningsresultater, fortæller om dem, og så coacher man videre derudfra, så man simpelthen ligger faktisk med viden, som fokuspersonen ikke har. Så kan man også dele erfaring for andre. Tit så er der nogen, der sidder med en problemstilling og tror, de sidder helt alene i hele verden. Så kan man sige, at jeg har faktisk også haft andre fokuspersoner, som har siddet med det samme. Eller nogle gange spørger fokuspersoner simpelthen. Har du talt med andre? Hvad gør de? Altså, og så videre. Fordi der er nogle fokuspersoner, som gerne vil slippe for at opfinde en dyb til lærken. Så en ting er, at man coaching tit lægger op til refleksion, hvis det er nogle spørgsmål, skal de sidde og reflektere og så videre. Men nogle gange, så er de altså for meget foræret, hvis de hører, at jeg har haft 3 andre, og de fandt på det, det og det. Åh gud, det kunne jeg godt. Jeg kunne godt tænke mig at prøve det her, og så videre. Så det gør I også ret tit i coaching. Altså simpelthen deler nogle erfaringer fra nogle andre klienter. Så kan man agere rollemodel. Og det er fordi, der er rigtig mange ting, der smitter. Så hvis der er en, der sidder og gamer, så kan det smitte for andre. Det kender jeg sikkert godt. Eller hvis der er en, der smiler, så kan det også smitte. Og hvis jeres nærmeste er overvægtig, så er der også en ret stor sandsynlighed for, at du bliver overvægtig. Fordi at rygning smitter også. Så hvis dem, man bor sammen med, de ryger, så er der også en vis sandsynlighed for, at man selv begynder at ryge osv. Lykke smitter. Gejst, at nogen har meget energi, det smitter, så er der rigtig, rigtig mange ting, der smitter. Så derfor så er det meget almindeligt blandt coaches at være en lille smule upbeat. Altså man er sådan lidt, det kan godt lade sig gøre, sådan noget. Det kender jeg også med fitnessinstruktører, de er også lidt. Og det er fordi, at noget energi kan nemlig smitte. På nær selvfølgelig, hvis man er, altså så kan det næsten blive irriterende, men ellers så smitter. Så det her det er et eksempel på en rollemodel. Kender I ham her? Det er Paul. Paul han døde sidste år, 86 år efter han for sidste gang ude af kitesurf. Han døde på stranden. Og jeg kan helt så sige, at alle de kitesurfer nede på sydvestpynten, der hvor jeg er kommet i flere år, de havde Paul som rollemodel, fordi de var 30, 35, 40 år, og stod bare og kiggede på Paul og tænkte, sådan vil jeg også være. Når jeg bliver nummer 80, så vil jeg også så ud af kitesurfing. Det var helt vildt sagt. Så at agere rollemodel for andre, kan man gøre i coaching, kan man også gøre i alle mulige andre sammenhænge, og det kan smitte. Så har man en masse værktøjer inden for positiv psykologi, som man kan prøve af i sessionen. Man kan både give folk nogle værktøjer med hjem, som de kan prøve, men man kan også prøve i sessionen for ligesom at træne nogle færdigheder. Så det her er bare et eksempel, at nogle gange, når folk gerne vil opnå noget, så spørger jeg lidt, hvordan har du tænkt det, og hvad kan du se af muligheder osv. Og så viser det sig, at nogle gange, så udtænker folk nogle strategier, som måske ikke er super hensigtsmæssige. Jeg vil gerne tabe mig, men hvordan har du tænkt at gøre det? Men jeg må ikke spise chokolade, jeg må ikke drikke cola, og det ene eller andet. Ikke? Og hvis jeg nu ved, at du scorer lavt på selvkontrol, for det gør langt de fleste mennesker, scorer meget lavt på den faktor i den her test, så er det ikke super hensigtsmæssigt, hvis den strategi, du har til at nå dit mål, at den er baseret på en af dine svagheder. Det er jo ikke super hensigtsmæssigt. Så er det ikke en sværhedsbaseret strategi. Det er svært for dig, og det er ikke særlig sjovt. Så den vil ikke herovre. Det jeg gjorde, da jeg skulle tabe mig, det var en styrkebaseret strategi. Jeg havde taget mine styrker til udgangspunkt dem, så det var både nemt, og det var noget, jeg havde lyst til. Og så videre.
Og så herover der er en anden version, der er noget, der er svært, men man har lyst til det. Og her der er noget, man ikke har lyst til, men det vil være nemt og så videre. Og det må jeg prøve at få folk hen, det er ligesom at sige, er der nogle af de ting, som vi har talt om, som vil være nemme for dig at gøre? Ikke? Ud af de 10 muligheder, vi har fået frem til, er der nogle, der vil være nemme, ligesom de der 3 eller 4. Okay, hvad for en har du mest lyst til? Og når du så finder den, der både er nem og lystsygt, så er der en vis sandsynlighed for, at den er styrkebaseret. Så det er bare et eksempel på et værktøj, man kan introducere, og der er altså et hav af værktøjer, og folk udvikler også selv deres egne værktøjer i coaching, men det er meget almindeligt at bruge et værktøj. Nogle gange, det at putte ting lidt i kasser eller et eller andet, det er der nogen, der oplever som hjælp. Så er der nogen, der deler hangouts ud. De har simpelthen nogle artikler lidt, men altså nogle artikler med, for eksempel sådan en artikel om perma, der blev interviewet på et tidspunkt. Og så journalisten var interesseret i den her teori om perma, så her er der sådan en instruktion til den, og nogle små øvelser, man kan lave. Den findes også på nettet på hjemmesiden, så man kan også downloade, hvis man hellere vil have den elektronisk. Men så nogle gange, så giver folk sådan en her med, eller alle mulige andre værktøjer. Så der er også en del coaches, som hvis de har været på kursus i et eller andet, så har de skrevet noter til det, har de så liggende på deres computer, så enten printer de det ud, eller sender det, eller har en portal på nettet, hvor folk kan logge ind, og så hente materiale osv. Så det er meget almindeligt, at man giver folk noget materiale. Så giver man hjemmeopgaver for, netop fordi, at det, der foregår mellem sessionerne, har enormt stor betydning for, om der kommer noget af det. Så derfor er det meget almindeligt, at man giver folk et eller andet, som de skal gøre, så inden vi mødes næste gang, så vil jeg gerne bede dig om at gøre det her. Så det kan enten være noget, de tænker over, eller noget, de rent handlingsmæssigt skal gøre. Så det her er bare et eksempel, det er en af de mest populære, når det hedder det øvelse inden for positiv psykologi, det er, i aften, inden vi går i seng, skriv 3 gode ting ned, som er sket i løbet af dag, og skriv ned, hvorfor. Altså, hvorfor det sker, eller hvorfor det oplevede som en god ting. Og det er sådan en super nem opgave, om der er dokumentation for, at det virker. Og sådan har vi et hav af opgaver, man kan give folk, afhængig af, hvad det er, de skal arbejde med. Og man kan også finde på sine egne opgaver, så er det så ikke sikkert, at det nødvendigvis har en effekt, og så videre, hvis det ikke bliver undersøgt. Men det at give hjemmeopgaver for at tilpasse hjemmeopgaverne, så det passer til en enkelt person i den situation, det kommer her i, det er også meget, meget almindeligt inden for positivologi og coaching. Ja, så giver vi udprint af artikler, som den her. Jeg har ikke med til alle sammen, men den findes altså elektronisk på nettet, så man kan også bare downloade den der, hvis man vil have den. Så henviser man også til de hjemmesider. Nu viste jeg den her hjemmeside før. Så kan man altså finde rigtig meget information på nettet. Så der er en del coaches, netop fordi de har uddannet sig i det her område, så har de en idé om, hvor kan man finde information. Men prøv at gå ind på den hjemmeside, der kan du tage den test. Eller hvis du går ind der, så kan du finde det og det. Så det er også meget almindeligt. Så at de fleste erfarne coaches har rigtig mange gange siddet i coaching og skulle forklare det samme en gang til. Så derfor er der nogle af dem, der prøver at effektivisere deres arbejde, så de videooptager simpelthen sig selv, sidder og siger noget, og så lægger de ud på deres hjemmeside, og så siger de, du kan gå ind og se den der, og du kan gå ind og se den der, osv. Så de simpelthen henviser folk til nogle små videoer, de har lige. Så det er sådan meget almindeligt. Så det her er bare et eksempel på, nu har jeg sammen med en anden konsulent lavet nogle små videoer, det var sådan omkring nytår, hvor halvdelen af den danske befolkning laver nytårsforsæt. Så lige der omkring nytår, der lavede vi sådan nogle videoer ud om målopnåelse. Altså, hvad skal der til for at nå sin mål? Hvad siger forskningen? Så det er bare et eksempel på, at det ikke er ualmindeligt, at folk simpelthen laver små videoer, lægger dem ud som en hjælp til de klienter, de arbejder. Og så er det der, at man anbefaler bøger. At der er simpelthen et helt forskningsområde, der hedder biblioterapi. Det er altså forskning i selvhjælpslitteratur. Og selvhjælpslitteratur virker på nogle problemstillinger og ikke på andre. Så det virker for eksempel, hvis man skal være bedre til at sige fra, altså assertionsteknik, der virker det. Vægttab, der virker til tilsyneladende ikke osv. Så nogle ting virker på, nogle ting virker det ikke på. Men det er meget almindeligt, at man simpelthen anbefaler bøger. Prøv at læse den bog osv. Så det her er et eksempel på en bog om motivation, som udkom sidste år. Den er ikke særlig tyk, og den er rigtig god. Og det ved jeg, fordi at jeg blev bedt om at skrive foråret til den. Det der er sådan en anden bog. Og så tænkte jeg, at jeg skulle skrive foråret til den, og tænkte, at det er bare noget gratis arbejde, det har jeg ikke rigtig lyst til. Sådan noget. Men så jeg havde en opgave om motivation, som jeg skulle lave, og så tænkte jeg, at det var meget godt, at jeg lige læser op på forskning. Så viste bogen til faktisk at være rigtig, rigtig god, så jeg kan varmt anbefale den. Netop fordi den ikke er særlig tyk, og der er ikke, altså den information er der lige til benen, og den gennemgår den nyeste forskning. Jeg ved altså ikke, hvorfor den gør det den gang.
her er en anden bog, som er lavet af en af dem, I så på videoen før, som også udmærker. Så der findes altså faktisk ret mange bøger på dansk efterhånden, som man simpelthen kan henvise folk til, hvis man ved, at den der bog handler om beslutningstagning, den der bog handler om parforhold, den der bog handler om styrke, den der bog handler om dit og dit og dat, og så kan man simpelthen henvise folk til at prøve at læse. Så flint springer lige over. Jeg havde sådan en lille øvelse til, hvor den ene person skulle sidde og hjælpe den anden. Men den springer jeg lige over, for jeg har nogle andre ting, jeg hellere vil sige til jer. Men nogle gange, hvis folk kommer, og de har et problem, og det ikke helt ved, jeg er stresset, jeg vil gerne ikke være stresset, ikke? Eller et eller andet, ikke? Så spørger jeg jo tit folk, hvad vil du gerne have i stedet for? Fordi det er nemmere at arbejde hen imod et mål, end det er at arbejde væk fra et mål. Og det viser sig også, at hvis man arbejder hen imod et mål, det kalder man tilnærmelsesmål, eller approach goal på engelsk, så er det faktisk forbundet med højere livskvalitet. Så derfor så inden for coaching er det meget almindeligt, at man spørger, hvad folk gerne vil arbejde hen imod, frem for hvad de vil arbejde væk fra. Så hvis folk er totalt blanke og ikke ved, hvad de så skal sige, så nogle gange så spørger vi så, er det noget af det her? Altså, vil du gerne trives bedre, vil du gerne præstere bedre, vil du gerne sige, ligesom en større erkendelse, eller vil du have det bedre rent følelsesmæssigt? Er det bedre handlemuligheder, eller bedre mestring i din situation, en større fysisk velvære, bedre forhold til andre? Så hvis I skulle lave en øvelse, så ville jeg simpelthen sige, prøv at sætte mål, eller hvilken udfordring ud fra noget af det her. Men nu springer jeg den lille øvelse over, fordi der er nogle andre ting, jeg hellere vil fortælle jer. Nej, I får lige den her summa aktivitet. Så hvad hedder det? 2 minutter. Hvad har du hæftet dig med? Hvad kan du bruge det til? Og så de sidste informationer får I lige bagefter. Så sidemand eller sidedame. 2, 3. Hvad har du hæftet dig med? Sidste information. Hvis man nu gerne vil lære noget mere, så er også en af de ting, jeg har lovet jer som næringsmål. Hvor kan du så gå hen? Så der er selvfølgelig den her portal, der kan man gå ind og finde en hel masse. Så har jeg taget nogle artikler ud, som man kan kigge på. Så der er, hvad hedder det, en artikel, som også er forskning for coaching. Der er den her lille artikel, som siger lidt om permateorien. Hvis man gerne vil kende forskel på psykoterapi og coaching, er der lavet en artikel her. Så er der en artikel om almindelig om coachingbranchen. Så er der en længere introduktion til positiv psykologi. Det er så fra 2009. Det er fuldstændig opdateret, men hvis man gerne vil læse sådan en, den er skrevet til fagpersoner primært. Så er der, hvad hedder det, hvis man skal ud og købe coaching, kan man så kigge efter, hvordan man kan finde en dygtig coach. Og så er der, hvad hedder det, sådan den der annoncerede biografi. Så der er masser at læse i hvert fald. Så er der nogle undervisningsmaterialer. Man kan gå ind og downloade nogle PowerPoint slides, hvis man vil. Hvis man skal bruge det til noget, så ligger det her og det her og det der. Så er der, hvad hedder det, netværk og foreninger. Dem, der arbejder inden for feltet, er typisk organiseret i netværk på LinkedIn eller så videre. Og her er der er et, der hedder Positiv Psykologi-netværk, som jeg startede en gang for, jeg tror, det var 2006 eller 2007. Og der meddeler folk til mig, nu er der den her konference, eller nu er der det her kursus, eller prøv at lægge mig til det her og så videre. Og der findes også et stedet netværk på LinkedIn for Positive Psychology Coaching, som er internationalt. Og i USA, hvor jeg lavede en del af min PhD, der er også en forening, man kan melde sig ind i. Så hvis man synes, at det er et meget, meget spændende emne, så er der i hvert fald mulighed for at få mere viden. Der er altså det her netværk, man kan... Det er egentlig bare en... Det er gratis, og det er bare en mening, hvis det er kompliceret, ikke? Altså, man kan tilmelde sig. Så ligger der de her videoer på nettet, der har skrevet adresserne, hvor man kan finde dem. Der er YouTube-kanaler, så er der et enkelt radioprogram om positiv psykologi og coaching fra P1 for år tilbage. Og så er der en masse kurser. Der er et kursus, hvis man gerne vil arbejde med styrke, så er der et kursus styrkebaseret udvikling. Hvis man gerne vil arbejde med ledelse, så er der positiv psykologi og ledelse. Hvis man bare vil have et positiv psykologi-kursus generelt, så er der også sådan en, der er positiv psykologisk coaching-uddannelse. Og hvis man vil gå overlægge, så er der faktisk også en master-uddannelse. Så der er god mulighed for at lære noget mere, end det man kan lære på sådan en foredragsrække her. Så masteruddannelse, det er den her på Aarhus Universitet, og de udbyder sig både i København og i Aarhus. Så hvad vil du huske fremover? Fordi nu er det sådan, som det jeg nævnte, at der er sådan en peak and theory. Det man husker bedst, det er det højdepunktet og det man slutter af med. Så derfor så vil jeg gerne lige slutte af med at høre, hvad er I mest taknemmelige for, at I har lært i dag? Så prøv lige at vende jer rundt til 3, 3, 4, 4, og lige
sige til den anden, hvad tager jeg med mig? Hvad er det vigtigste? Hvad er jeg mest glad for, at jeg tager med mig? Eller mest taknemmelig for det. Hvis der er nogen, der vil have en artikel, så ligger der en her. Hvis der er nogen, der vil have en reklame, så ligger der en her. Hvis der er nogen, der vil op og se på nogle styrkekort, så har jeg nogle eksempler med her. Og ellers så vil jeg bare sige tak for i dag. Jeg håber, at I har nydt det, og for det, hvad jeg kan gerne have.